Velkommen til TV-Dot Sporten. Jeg har inviteret en gæst med i aften. Det skal handle om vægtløftning. Vi har en dygtig vægtløfter her i Odense, som hedder Sandra Jensen. Hun er blandt andet blevet nummer to ved juniormesterskaberne, ved de nordiske mesterskaber. Og så har hun også en dansk rekord. Og det er jo selvfølgelig det, vi skal snakke med Sandra om. Velkommen til, Sandra. Tak. Du er 25 år, men det var vel i en forholdsvis sen alder, du fandt ud af, du skulle dyrke vægtløftning. Ja, altså, jeg har dyrket det i 7 år nu, kan man sige, så 18 år var jeg, da jeg startede, og man kan sige, i vægtløftningssporten er det faktisk ikke så sent. Det er først for nylig, at der begyndte sådan at komme mange unge løftere til, i takt med, at styrketræning generelt er blevet mere populært. Så mange af dem, der er på landsholdet i dag, har egentlig kortere erfaring, end jeg har. Men du må jo dyrke en anden sport, inden du gik i gang med at løfte vægterne. Ja, jamen, altså jeg har altid været meget aktiv, og jeg har lavet alt, hvad jeg vil sige, svømning, ridning, gymnastik, håndbold, fodbold, og så slutlig der er så lavet CrossFit, inden jeg gik over til at være vægtløfter. Men du har vel så et konkurrencegen, vel? Det har du vel haft lige fra, du var lille? Ja, det har jeg. Det kommer bare naturligt, og jeg tror, det ligger lidt til familien. Det er en familieting, at man gerne vil vinde, og man gerne vil konkurrere. Mm-hmm. Ja. Og du havde konkurrence i ridesporten også? Ja, en lille smule, men det var ikke på særlig højt plan. Det var sådan nogle lidt lokale konkurrencer, men ja, der har jeg. Men Sandra, du må give mig ret i, der er nok flere piger og kvinder, som dyrker håndbold og svømmer, end er vægtløfter. Hvor fik du interessen for vægtløftning? Jamen, interessen den kom i takt med, at jeg egentlig startede til CrossFit, som mange jo gør i det her styrke. Ja, eller det her, nu når der er så meget fokus på, at man skal være stærk og sådan noget, så begyndte jeg til CrossFit, og så var jeg på en træningslejr, hvor at der kom en træner og sagde, hey, med de løft, du laver der, så er du rigtig, rigtig tæt på at kunne sætte danske juniorrekorder. Og så tændte det ligesom en ild i mig, som det jo gør, når der er en form for konkurrence, og så tog det lige så stille og roligt fart derfra. Og det var da også meget godt at gå fra CrossFit til vægtløftning. Ja, jamen det var det. Altså, jeg fik jo min danske rekord allerede et halvt års tid efter, at jeg hoppede over til at lave vægtløftning. Og så er det bare, jeg er jo vildt glad for sporten, kan man sige. Altså, det er jo en givende sport. Ja. Hvis der ikke var nogen, der stod og sagde til dig, at du skal prøve vægtløftning, har du så været vægtløfter i dag? Det er et godt spørgsmål. Jeg tror måske, jeg havde fortsat med CrossFit, og så kan det jo godt være, at jeg kunne ikke vide, hvad der var sket, men men det var i hvert fald det, der sådan satte ægte skub i det, kan man sige. Ja. Og hvordan gik det så, da du sådan ligesom var gået i gang med vægtløftning? Var du ret hurtigt ude at konkurrere, eller du ventede lidt med det? Nej, det gik ret stærkt. Jeg tror, jeg havde min første konkurrence en 3 måneder efter, eller sådan noget. Og så et halvt år efter, så satte jeg så den danske rekord. Men da du var ude i konkurrence efter blot et halvt år, satte du så de danske rekorder. Blev du ikke overrasket over det? Jo, delvis kan man sige, det var jo det, jeg havde sat mig for, at det var det, jeg skulle. Altså efter så hurtigt som muligt skulle jeg jo have de der rekorder, så det var ikke sådan i øjeblikket, at jeg blev overrasket. Jeg vil sige, jeg blev nok mere overrasket, da min træner der kom og sagde til mig et halvt år forinden, at prøv at høre, men det du allerede løfter nu, så er der altså danske rekorder inden for rækkevidde. Og hvis du sådan skal fortælle om de bedste resultater, du har haft de her 7 år, du nu har været vægtløfter, hvad vil du så fremhæve? Jamen, det er jo 7 år, så der er jo meget forskelligt, der har sat sine spor, ikke, kan man sige, og meget, der har været, vigtigt i sporten, men jeg har lavet de danske rekorder fylder selvfølgelig en del, så vandt jeg DM i træk, og så har jeg været til nordiske mesterskaber og til EM og til VM, og til det nylige VM her satte jeg faktisk også 3 seniorrekorder. Mm. Et i hver, altså et i træk, et i stød og et i tokamp.
Så det... Og det var da også et godt resultat, da du fik sølv ved de nordiske mesterskaber for juniorer. Jamen, det er rigtigt, og den medalje hænger også derhjemme. Ja. Ja. Men blev det ikke lidt større, efter du ligesom havde konkurreret i Danmark, og det gør du jo stadigvæk, og ved de nordiske mesterskaber, så lige pludselig kom ud til EM for uge 23? Jo, det var det var også stort. Det var jo et andet setup. Det blev jo større og større, man kan sige. Senest var jo EM senior, som bare var endnu større igen end uge 23. Og der kunne jeg godt mærke, at jeg kom lidt på udebane, og mine naver, de drillede. Det var lidt nyt for mig, at sådan på den måde slog så hårdt. Var det fordi, du skulle til at konkurrere med nogen, der var ældre end dig, eller hvad? Nej, jeg tror, det var hele setupet omkring det, at det hele var meget større. Så det var ikke så meget dem, jeg konkurrerede mod. Det var salen, der lige pludselig var meget større, og ja, alt omkring det, der var. Så det var det første europamesterskab, du prøvede? Ja, altså sidste år var det første senior europamesterskab. Men så var det vel også større, da du var ved senior verdensmesterskaberne? Ja, det var jeg i efteråret. Og der havde jeg brugt ret meget tid på imellem EM og VM at få styr på mine naver, fordi det simpelthen fyldte så meget. Mm-hmm. Så det var en kæmpe oplevelse og en meget federe oplevelse. Så det var fedt. Nu ser vi jo her, er du så i rigtig god form? Du skal jo for eksempel til verdensmesterskaberne igen i Thailand i sensommeren. Ja. Når vi sidder her, er du så i rigtig god form? Ja, jeg er i bedre form end nogensinde, og det går lige for tiden er inde i en super god træningsperiode. Det går selvfølgelig op og ned, ligesom det gør jeg for alle andre og i alle andre sportsgrene. Men jeg glæder mig sindssygt meget, og jeg er stærkere end nogensinde, og jeg er teknisk dygtigere end nogensinde. Så jeg glæder mig bare til, at det fortsætter. Men du er vel også nødt til sådan i mellemkonkurrencerne at restituere og trappe lidt ned for træning, eller hvordan? Ja, altså det man kører i træningsperioder, kan man sige. På nuværende tidspunkt er min træning bygget op over en måned ad gangen, faktisk. Så jeg har en månedsblok, og så en ny månedsblok, og så kører man lidt ned en gang imellem, og så kører man lidt op igen. Mm-hmm. Ja. Hvordan bliver så optakten til VM i Thailand i sensommeren? Der skal vel trænes hårdt? Det skal der. Der skal, altså, til at starte med skal der bygges en masse styrke på. Meget styrkepræget, og jo tættere man kommer på, jo mere teknisk og jo tungere og enkle løft bliver det, i stedet for mange løft, der er knap så tunge, så bliver det meget mere enkelte løft, der er meget tunge og meget tæt på det, man skal op og løfte til VM. Og så er det noget med, at du skal i træningslejr? Ja, jeg tager til USA i august. Jeg får programmeret min træning af noget, der hedder MASH Elite Performance, som er et træningssted over i USA. Så der skal jeg over i 14 dage på træningslejr. Og det glæder mig sindssygt meget til. Jeg har ikke været derover, de har kun lavet min programmering og min kost. Så det bliver rigtig, rigtig spændende. Hvordan er det blevet sat i stand, at det netop blev det sted og USA? Det er det egentlig, fordi at det er dem, der laver mit program. Altså jeg har kontinuerligt på ugebasis kontakt med dem. Og de ser videoer, og ja, altså, så jeg er i kontakt med dem jævnligt. Og så er det den vej igennem, det ligesom er kommet i stand, at de der også gerne vil se mig i virkeligheden, kan man sige. Hvordan er ellers dit træningsmiljø her i Danmark? Jamen det er rigtig, rigtig godt. Jeg har to rigtig, rigtig gode løfteveninder, som også er på landsholdet, og som også ligger i toppen. Og vi træner sammen til daglig. Det er heldigt, at vi er tre, der lige ligger så tæt op og ned af hinanden. Men, vil det så sige, at du træner både i Odense og andre steder i Danmark? Ja, jamen det gør jeg. Min klub, den er fra Slagelse. AK Atlas hedder den. Så der tager jeg også over en gang imellem og træner. Og der har jeg så også en træner tilknyttet over. Og så har jeg også en klub her i Odense, der hjælper mig. VK Kono, hvor jeg også løfter en gang imellem. Så jeg gør egentlig, hvad jeg kan for sådan at komme rundt i landet også. Jeg tager også til København en gang imellem og løfter. Jeg var i Aarhus tidligere på ugen. Og det er vel også med til at give inspiration under træningen? Det er det. Helt vildt. Altså,
det giver rigtig, rigtig meget at komme rundt, og også i forhold til, når man så skal ud og konkurrere, at det ikke altid er det samme sted, at man står og træner, at der er andre elementer, der lige pludselig kan forstyrre en, og der er nogle ting, der ikke er, som de plejer, fordi det er det jo ikke, når man kommer ud til de store stævner. Har du så en træner og vejleder, der er omkring dig stort set hver gang, du træner? Nej, det har jeg ikke. Man kan sige, at det ville selvfølgelig være optimalt. Jeg har min veninde Louise, som jeg også arbejder sammen med, som også er på landsholdet. Og vi hjælper ligesom hinanden. Altså, det er jo ikke fordi, at vi er hinandens trænere, men så har vi ligesom det at have. Og støtte hinanden og komme i rettelse. Vi er trods alt også så gode, at vi godt kan se, hvad der ikke helt fungerer. Ja. Ja. Jeg tænker lidt på, hvad med økonomi, fordi der er vel ikke de store pengepræmier i vægtløftning, og skal du selv betale træner og vejleder og rejseudgifter og så videre? Det er jo alligevel noget budget. Det er det, ja, og jeg skal desværre selv betale. Der er ikke de store penge hen fra Dansk Idrætsforbund i vægtløftning. Det er en lille nichesport endnu, selvom vi er voksne. Så det er selvfinansieret. Så det er ud at søge fonde og sponsorer rundt omkring. Har du en såkaldt manager, eller er det noget, du selv står for? Det står jeg selv for. Jeg søger på livet løs, og ja, jeg kan jo bruge alt den hjælp, jeg overhovedet kan få. Og hvordan finder man sponsorer? Er det på gammeldags manér, at man aftaler møder, eller foregår det via de sociale medier, eller hvordan? Jamen det er egentlig hovedsageligt de sociale medier, og så er der selvfølgelig helt gammeldags fondesøgning. Men de sociale medier, Instagram, bliver brugt ret meget til at komme i kontakt med folk, og jo flere følgere man har, jo lettere er det også at få sponsorer. Ja. Altså, jeg tænker på, at du er halvtids politibetjent, du er eliteudøver, du skal ud og finde sponsorer, er faktisk din egen manager. Altså, det må være en travl hverdag, du har. Det er det også. Altså, jeg nyder det. Jeg vil selvfølgelig gerne, det kunne være fedt ikke at skulle bruge så meget tid på at finde sponsorer, men jeg elsker mit arbejde, og jeg elsker at træne. Og jeg tror, jeg ville blive restløs, hvis jeg ikke havde så meget at tage mig til. Jeg elsker, at der er noget på programmet stort set hele tiden. Men hvor meget træner du? Et sted mellem 2 og 3 timer om dagen, sådan i gennemsnit. Ja, nogle gange lidt mere. Det kommer an på, om jeg har fri, så bliver det lidt mere. Og, ja, og ellers så er det bare det. Så der er jo selvfølgelig en masse anden tid også, der bliver brugt på at forberede mad og på at strække ud og på at forbedre. Altså, fordi det er jo ikke kun at gå ned i træningscenteret og løfte vægtene. Der er jo en rigtig, rigtig meget omkring mental træning og sådan noget, som også fylder. Nu er selv inde på, at det koster levevaner. Det er vel også noget, du tager højde for i hverdagen? Det er det. Lige nu der løfter jeg i det, der hedder minus 55 kilo-klassen. Som betyder, at når jeg konkurrerer, skal jeg veje under 55 kilo. Det skal jeg også have sørget for, at min kost ligesom passer ind til, fordi normalt ligger jeg og vejer en lille smule mere, så jeg skal tabe mig en lille smule op imod konkurrencerne. Så det fylder jo også meget, så det bruger jeg også tid på. Hvad så, når du skal ud med veninderne? Er det uden vin og øl? Det er det hovedsageligt, men det er egentlig ikke så meget. Altså, jeg er stadigvæk et sted, hvor jeg kan gøre, hvad jeg vil. Og det er ikke sådan, at jeg har en decideret kostplan, at nu skal jeg spise det på det tidspunkt. Jeg drikker ikke så meget alkohol, fordi det interesserer mig egentlig ikke så meget. Jeg synes ikke, det er rart for min krop. Men jeg spiser kage, og jeg spiser slik, og drikker sodavand. Jeg sørger for at begrænse det, så det ikke er hver dag. Men det er jo en sport, som kan være hård ved kroppen, eller hvordan? Jamen det kan den. Man lærer i hvert fald, når man har været så mange år i gamet, og mærke efter, hvornår kan jeg presse den, og hvornår bliver jeg nødt til lige at slappe lidt af. Og så gælder det jo om at være så teknisk dygtig som muligt, fordi ellers så falder man fra hinanden jo, kan man sige. Der er jo en grund til, at der er teknik med i det her, og det ikke bare er råstyrke. Du er 25 år, og derfor har du vel en del år endnu inden for vægtløftning? Ja, jamen det er svært at svare på, hvor mange år man har. Der kan jo ske et eller andet akut en skade, men ellers, altså det er set, at der er
folk på omkring 40 år, der stadig konkurrerer og vinder medaljer til internationale stævner. Så jeg satser på, at jeg har mange gode år endnu. Mm-hmm. Ja. Jeg tænker på, der er mange piger, der er mange kvinder, som egentlig er begyndt at ligesom styrketræne via fitnesscenter, crossfit, styrkeløft og vægtløftning. Er det en rigtig analyse? Ja, jamen det er også min opfattelse. Nu har jeg jo selvfølgelig ikke lige nogle konkrete tal med, men vægtløftning som sport er steget helt vildt på kvindesiden. Der var lige så mange kvinder, som der var mænd med til Danmarksmesterskaberne i år, og altså det vokser helt vildt. Hvorfor den udvikling, tror du? Ja, hvorfor? Det er et godt spørgsmål. Altså jeg tror, det er hele kulturen omkring det her, der er så meget fokus på, at man skal være stærk og være fit og sådan i samfundet. Så tror jeg, der er mange, der ligesom mig selv synes, det er fedt, at man som kvinde også kan være stærk. Altså man behøves ikke at være stærk. Altså det... Jeg kan godt lide, at det er lidt anderledes, altså at det bryder lidt med normen. Ja. Vægtløftning skal vi lige snakke en lille smule om. Der er jo to discipliner, der er træk og der er stød. Ja. Det skal du fortælle lidt om. Ja, jamen det er de to discipliner, man konkurrerer i. Træk, der tager du stangen fra gulvet og direkte op over hovedet i én bevægelse. Og i stød, der tager du den også fra gulvet, men der løfter du den op på dine skuldre først, og så... Derfra skal den så op overhovedet. Når man er til konkurrencer, så har man 3 forsøg i træk og 3 forsøg i stød. Det vil sige, det er egentlig 6 forsøg i alt. Hvis du har en god konkurrence, så laver du alle 6 løft. Hvis du har en ikke så god konkurrence, så får du jo så færre løft. Og man stiger så efter, hvis du tager dit første løft, og hvis du så får det, så stiger du ligesom og bygger mere og mere på. Og så får du en total, som er de 2 bedste løft. Mm. Mm. Er det 2 vidt forskellige løft, sådan teknisk? Ja, jamen det er de. Der er selvfølgelig nogle ting, der er ens ved dem, men det er det. Du har også altså sådan helt lavpraktisk, så har du noget bredere fat i træk, og i stød, der holder du smalt fat. Man kan sige, træk er nok det mere tekniske løft, hvor at stød, der er det lidt mere styrkepræget. Mm. Ja. Og hvor har du så dine styrker i de to forskellige former? Jeg prøver jo at udligne det hele tiden, kan man sige, så jeg ikke har nogen svagheder versus styrker. Jeg er rigtig, rigtig god til at, altså når den ligger op på skuldrene, og få den op over hovedet. Det er klart min force inden for det her. Og hvad er sådan det hårdeste, det fysiske, eller det er der måske ikke forskel? Jo, altså man kan sige, jeg er ikke så stærk, som mange andre vægtløfter egentlig er. Jeg er nok, altså de kan løfte betydeligt mere end mig, hvis vi skal squatte eller et eller andet. Hvilket også betyder, at netop fordi at stød, altså den første bevægelse, hvor man skal have den op på, altså det der hedder et vend, op på skuldrene, ja. der er jeg lidt... Der er jeg lidt udfordret i forhold til nogle af de andre, fordi jeg ikke er helt så stærk. Det arbejder jeg jo så selvfølgelig på. Ja. Arbejder du så i din træning på dine styrker, eller mest dine svagheder, eller hvordan? Det er på det hele jo, men jeg har selvfølgelig fokus på det, jeg er dårlig til. Men man kan heller ikke overgøre det, altså, fordi det er jo også, din krop skal også følge med, så jeg kan ikke bare lave det hele tiden, selvom at man tænker, så må hun da blive god til det. Ja. Sådan fungerer det ikke helt, men jeg bruger rigtig, rigtig meget tid på at blive bedre til mine svagheder. Ja. Når du for eksempel skal til verdensmesterskabet i Thailand i starten af september måned, hvordan forløber så konkurrencen? Er det over mange dage, eller hvordan? Altså min konkurrence, det er kun, altså jeg er kun på en enkelt gang. Hele setupet er rigtig stort. Sidste år til VM, der var vi, tror jeg, var omkring 700 atleter. Mm. Så det er jo kæmpestort, så selve konkurrencen, den løber over en uge, nærmere 14 dage. Ja. Og så den dag, du skal i konkurrence, hvordan forløber den dag, fra du står op til, du skal løfte første gang? Ja, jamen det kommer lidt an på, hvad tid på dagen man skal løfte. Men lad os sige, at jeg skal løfte først på dagen, så står jeg op. Så går man til det, der hedder indvejning. Hvor man skal veje det her. Jeg skal jo veje under 55 kilo. Så bliver jeg vejet ind 2 timer før, at jeg skal løfte.
Når jeg så er vejet ind, så går man som regel over og spiser. Fordi så har man ligesom, så er man blevet vejet ind, og så må du egentlig gerne veje mere nu. Mm-hmm. Og så, når man har spist, så går man over til konkurrencestedet, hvor man så begynder at varme op. Og så bliver man ellers kaldt ind, når det er ens tur til at løfte. Og så har man jo så varmet op, så man er klar. Og det er vel en meget, meget grundig og langvarig opvarmning. Ja, jamen det er lidt forskelligt, hvor langvarig den er, man kan sige. Man skal jo selvfølgelig helt standard, som når man løfter, have gang i ledene, så sådan en helt standard opvarmning. Og ellers så går det egentlig relativt hurtigt, fordi du skal ret tungt, altså du skal ret højt op, og din krop skal heller ikke være for træt. Så det bliver ret hurtigt, hvad skal man sige, man starter jo lavt, og så går man relativt hurtigt op til omkring den vægt, som man skal ind på plateauet og løfte. Og fra man står på den ene side af tæppet og også ind på plateauet, ja. Hvilke tanker gør der, når du skal ind til vægten, og nu skal der være fuld fokus? Hvad er tankerne? Ja, de er mange, og det gælder om at sortere i dem, eller i hvert fald sige, at det er okay, at man, fordi man har jo en masse følelser, og man er jo sindssygt nervøs. Jeg er i hvert fald, nu kan jeg jo selvfølgelig ikke tale for alle andre, men det er jo kæmpestort. Så det gælder om for mig at holde fokus, altså være opmærksom på, okay, nu er kroppen i en form for alarmberedskab. Du skal gøre, som du plejer. Altså, jeg skal gøre det, jeg plejer at gøre, så jeg ikke lige pludselig kommer ind og laver et eller andet helt anderledes. Så det er hovedsageligt det, jeg sådan forsøger at holde fokus på. Og så er der jo tusind andre tanker, der flyver igennem hovedet. Ja, man skal jo også være mentalt i ro, fordi teknikken skal jo lykkes samtidig med, at du skal have styrken. Lige præcis. Det er, det er nervepirrende. Jeg har brugt ret meget tid og også betalt mig fra en mental coach, der har hjulpet mig med at få ro på det parameter i det, fordi det netop er så vigtigt. Fordi det er jo der, det tæller. Du kan jo være nok så god til træning. Men hvis du ikke præsterer på de tre løft, du har, så er det bare ærgerligt. Ja. Så, altså. Og nu har vi så snakket lidt om verdensmesterskaberne i Thailand, du skal til i september måned, men hvis vi prøver at kigge lidt længere frem, så kan jeg være fræk at sige, at der er jo et OL i Tokyo i 20, der er i Paris i 24. Hvad siger du til det? Jamen, det siger jeg, tag mig med. Det er det helt, helt store mål. Ja. Det er OL. Både i 2020 og i 2024. Kvalifikationsprocessen til 2020 er gået i gang. Og det er hårdt. Altså det er en hård proces, og jeg gør selvfølgelig alt, hvad jeg kan. Er det så realistisk, du kan komme med til Tokyo allerede i 2020? Jamen det er det. Det er bare rigtig svært at svare på, om jeg kommer med, fordi kvalifikationsprocessen strækker sig over halvandet år, og den slutter først sådan to måneder inden. Og det er en proces, hvor man skal stille op til en masse stævner løbende. Så man ved faktisk ikke noget, og man... Det er ikke sådan, at jeg kan sige, at hvis jeg løfter så mange kilo, så kommer jeg med. Det er i forhold til alle de andre, der også løfter. Hvis alle de andre er dårlige, jamen, så kommer jeg med. Og hvis alle de andre bare er sindssygt gode, jamen, så kommer jeg ikke med. Men det er jo det er i hvert fald målet, og det er det, jeg satser på. Så du har både fokus på OL 20 og 24? Ja, jamen det har jeg. Altså lige nu er det jo på 20, kan man sige. Men jeg er slet ikke afvisende for at fortsætte og give det et skud i 24. Men på et tidspunkt, der kan kroppen ikke holde til, at du skal være i hård konkurrence ved Danmarksmesterskaber, Nordiskmesterskaber, EM, VM og OL. Så du må vel stoppe på høj plan på et eller andet tidspunkt. Det har jeg vel ret i? Ja, jeg ved ikke hvornår. Jeg håber, der går længe. På nuværende tidspunkt, der er min krop helt som den skal være, og jeg tror, det kommer til at være det, der nok på et tidspunkt kommer til at stoppe mig. Det er, hvis et, jeg ikke synes, det er sjovt længere, eller to, at min krop simpelthen ikke kan holde til det, og det er igen med at mærke efter. Ja. Men når du engang stopper som konkurrencevægtløfter, så kan jeg da forestille mig, at du er sådan en pige eller kvinde, som gerne vil holde kroppen fit og stadigvæk træne. Ja, jamen jeg kan slet ikke forestille mig. Altså jeg er et sted lige nu, hvor jeg sådan har svært ved at se mig selv ikke gøre det. Jeg kan ikke se, sådan, hvad jeg så skal lave. Jeg kommer jo til at træne en masse alligevel. Og nok også mere end sådan,
den gængse person i Danmark. Det er vel lidt afhængighed. Ja, jamen det er det. Jamen jeg er jo afhængig af det. Jeg kan jo blive sådan helt rastløs, hvis jeg en dag ikke får trænet. Så jeg tænker, det bliver noget med stille og rolig nedtrapning, hvis jeg skal stoppe på et tidspunkt, og så finder jeg jo højst sandsynligt på noget andet at lave. Det ligner mig ikke at lave noget i hvert fald. Og det kan jo også være, at du kommer til at træne andre i vægtløftning. Det er også en mulighed. Det er også en mulighed. Der er jo, hvis det fortsætter, som det gør nu, så er der jo også en masse unge mennesker, der synes, det er interessant, som ikke tidligere synes, det er interessant. Så er det jo en mulighed i hvert fald at undervise der. Ja. Her til sidst. De næste kommende store opgave er altså verdensmesterskaberne i Thailand. Ja. Hvordan skal det gå der? Jeg skal gøre det så godt, jeg overhovedet kan. Det er jo det overordnede mål. Og så skal jeg få samlet så mange point ind til det her OL-proces. Og så håber jeg og tror på, at jeg kan komme i top 20. Det vil være det helt store mål. Ja. Ja. Sandra, du skal have held og lykke med det, og tak fordi du kom tak. I studiet. Og hermed er TV Dot Fynbrugssporten slut for denne gang. Jeg har en ny gæst med i næste uge igen. Herfra siger jeg nu tak for denne gang og på gensyn.